Jeg glæder mig i denne tid til ferie og til mindre slid, og til at julen kommer. Så skal jeg ud på kanetur til børn, der spændte står på lur og ser på mine lommer. En pige får en dukkesøn, og drenge får en brandbil rød, og alle er vi glade. For julen er en dejlig tid, der dæmper ufred, kamp og splid og larm i vores gade. Det var i hvert fald sådan før, at folk holdt jul, som det så bør, med sne og engle hvide. Og kirkeklokker bimlede blidt, og sneen dalede tyst og hvidt ved juleaftenstid. Men sådan er det ikke mere. Hvad er det dog, mit øje ser på gade og på stræde? Et stort postyr, en renden rundt af folk, hvor det kan være sundt. Hvor er dog julens glæde? Reklamer ser man overalt, og tilbud gives med stor gevalt. Der handles og der løbes. For alle folk skal blive klar til festen, der er sød og rar. De tror, at den kan købes. Og gaver pakkes ind og væk, og far gør klar med skæg og sæk, og rødt på bukser og skjorte. Men alle kan da sagtens se, at glæden meget større blev, da det var mig, der gjorde det. Dengang blev børn jo glade ved. De fik en trop at lege med, og klodser til at bygge. Den går nok ikke mere vel. Nu skal der meget mere til, hvis hjemmet det skal hygge. Vide, det var jul, hvor var det var. Men den må gerne komme snart, og er den gode gamle. Så vi kan få lidt ro og fred, alle sammen glædes med de venner, vi kan samle. Men det er ikke til at holde ud. Vi kæmper os igennem julekalender og slik og bedsteforældre og reklamer. Oversigter over julesalget i år og 10 år tilbage. Vejrprognoser for juleaften. Børn, der er utilfredse, hvad end de får. Og forældre, der er triste, fordi pengene ikke slår til. Forslag til gaver til ham og hende. Madopskrifter. Hysteriet starter allerede i oktober med klam julemusik over forretningens højtaler og rødt på hylderne. Så kommer der juleøl og nødder til at knække, og småkager med kanel og marcipan og frugtfarve og krydderier til julebag. Pynt allerede inden november er slut, er julen slidt op. Færdig, finish, træt, slut, slidt, slag. Nej, da jeg var lille nisse for mange 100 år siden, der begyndte julen til jul. Vi gav hinanden ting, vi selv havde lavet, og mor havde bagt peberkager. Og når søster Hanne syede, ja, så skulle jeg ud i gangen og spille med min bold. Og bedstemor kom juleaften. Og vi fik risengrød og gås med små manchetter på, og grankrans om sin mave. Og i ryggen et flag. Tak ja. Tak ja. Så nu må du ikke stå der og nostalgere. Det bliver man bare trist af. Man må følge med tiden. Æde så dummer.
købe sig ihjel. Ligesom alle de andre. Men måske du vil høre en historie fra de gode gamle dage. Fra før tv og computer. Fra før mobiltelefonen. Før kuglepen. Vi skal tilbage til pen- og blæktid. Måske gåsefjertiden. Dengang der var spansk rør. Og møer. Og akustiske breve. Der var dage om at nå frem. Og det ligner jo lidt nutid. Monokler. Teater med lange monologer. Ja, og slow food. Hed ikke slow food. Det var lavet af mor. Hvad siger du? Jo, tak. Godt. Vi begynder i skolen, hvor Niels Peter har time. Han er ikke i godt humør, men Trine prøver at gøre ham glad ved at fortælle ham om sin jul. Nu er ikke så trist. Du skal se, det går nok alt sammen. Nu skal vi snart ikke i skole i mange dage, og det er da godt. Og måske bliver sneen liggende. Det er stadig dejligt koldt. Jeg ved det godt. Måske kan vi lave en snibboldskamp. Eller låne en kælk og gå ned på bakken. Eller vi kan gå ned til kæret og ned på isen. Så nærmer den store aften sig. Vi har været artige og flittige, og nu synes jeg, I fortæller en historie. Det handler selvfølgelig om julemanden og julehygge og artige børn. Og om hvordan det går de børn, der ikke har kunnet arte sig. Hver juleaften netop nu, når julegrøden koger, der vandrer humør. Alting går galt. Jeg ved ikke, om vi overhovedet får en jul i år. Niels Peter, hører du? Igennem aftenens tåger, med store kanestøvler på, den gamle jul til staden. Fra vinduet kan man se ham gå på sneen gennem gaden. Nu er I så trist. Det er jul, og alle skal være glade. Hjemme hos os har mor stået i køkkenet i flere uger og kostet rundt med pigerne. Og min far går i byen hver dag. Og når han kommer hjem, så står jeg og ser hans store lommer. Han klipper i papir. Men når jeg kommer ind, så gemmer han sit stads i skuffen. Et dejligt juletræ han bærer, det største vist i skoven. Hans skæg når lige til hans knær, og på hans hat for oven et lille julelys, der står. Det stråler, og det skinner på næsen og det hvide hår, og på hans røde kinder. Gade op og gade ned, sit træ han om vil bære, hvor alle bor bestemt han ved, derpå man vist kan være. Og mor har peberkager bagt. Jeg ved det, jeg har selv smagt dem. Og hun har købt røde bånd og julelys og svisker. Ved husets dør han stille står og lytter meget længe. Han vide må, før ind han går, om der er slemme drenge. Ved trappens fod han tøver lidt, før trinet han bestiger. Han ved dog, det er ikke tit, at der er slemme piger. Og søster Hanne syr og siger, at julen er så dyr. Hun er ved at lave noget til min far, og min bedstemor får også noget. Ja, der er også noget til mig. Men så må jeg gå ud i gangen, og der er koldt, kan jeg love dig. Men når jeg spiller med min bold, så mærker jeg det ikke. Men hører han, at far er vred, imens han træet tænder. Han rokker straks ad trappen ned, og ud på gaden render. Og jeg har været hos den tykke bager, og han skrev ud alt, hvad jeg sagde. Til juleaften skal vi have 2 store julekager. Men hører han, at far og mor er glad for deres drenge, imens de pynter julebord og lys i træet tænde. Der lærer den gamle julefar, og ind i stuen smutter. Sit lys fra hatten ned han tager. Ja, så tænder han træet, og det bliver en glædelig jul. Og det vil jeg også ønske jer. Men husk nu, hvorfor vi holder jul. Der blev det lille Jesusbarn født. Husk det nu, så I ikke glemmer det væsentlige midt i al maden og julegaverne. Nå, så må du have en god jul. Jeg kigger nok over, at jeg skal invitere bedstemor og fortælle hende om julemaden. Med risengrød begynder vi, og der er jo en mandel i, og så skal vi have gås. Og så henter mor julegodter og knas til at spise. Og jeg er så spændt på, om jeg får, hvad jeg ønsker mig. Men først skal vi gå om juletræet. Nå, jeg må skynde mig.
Hun siger, det er jul, og alle folk skal være glade, men det føles ikke let, når man vil meget hellere græde. For derhjemme kan vi ikke rigtig finde julestemning, og vi lister stiger rundt og har en gyselig fornemming. Af hver øjeblik, der går, så kan det hurtigt blive værre. Skønt jeg sagtens kunne ønske mig 5-10 problemer færre. Vores ko, der hedder Maren, og er ikke helt på toppen. Med sin højeste dampformænd til at sprøjte ud af koppen. Og de læger, de er dyre, og de juler bare længe. Så hvad gør vi, når forfatter han er ganske tør for penge? Men det værste, ja, det værste katastrofen uden lige er så stor og trist og at jeg kan næsten ikke sige. Jeg har tabt min top. Nej, hvad? Jeg havde den i går, men nu er den væk. Nej, altså. Hey. Det bliver værre, for nu er der hendes søster og Katrin. Hun er trist og ked og synes, det er svært med. Og humøret det er landet. Hendes kæreste han er skrevet, og han skulle vist noget andet. Men det værste, ja, det værste katastrofen uden lige er så stor og trist på grund, at jeg kan næsten ikke sige. Så kan du sige det, Kom nu. Jeg har tabt min top. Jeg forstår det ikke, fordi de snorer så godt sammen. Og hvor far der hedder Laus, han holder meget af rabarber. De kan bruges til kompot og brød, hvis altså at de var der. Men så se hvad sker på marken. Det er en stor ballade. Og da høsten den gik ind, har barberne med deres blade. Men det værste, ja det værste katastrofen uden lige er så stor og trist og bum, at jeg kan næsten ikke sige. Jeg har tabt min top. Jeg fik den sidste jul. Her på gården bliver vi glade, når at dyrene bliver flere. Men det nutter lige meget, hvem af dem, der vil formere sig. Og nu er det så katten, der har slået løs med kækken. Det betyder, fatter Laus ved juletid skal ud med sækken. Men det værste, ja det værste, katastrofen uden lige er så stor og trist og bum, at jeg kan næsten ikke sige. Sig det bare. Jeg har tabt min top. Hvad hedder topper? Og af søskende, der har jeg to. Den anden er en bruder, og derovre i Amerika bor og vi formoder, at der bliver han holder jul, så vi må klare os alene. Og det synes vi er svært at se. Det var den 5. scene. Men
har tabt min top. Den er rød. Og hvor gammel mor har gik, og det kunne ikke være værre, for om træet skal der danses, vi kunne ikke være værre. Skal vi nå den hele vej omkring, og ellers må vi løbe? Ja, hvem siger, og for resten, vi har råd til træ at købe. Det værste, ja, det værste, det stod uden lige. Så stod trist på grund, at jeg kan næsten ikke sige. Jeg har tabt min top. Jeg savner det. Man skulle tro, det var det hele, men det er det ej desværre. Hvordan kunne det her i julen dog gå hen og blive værre? Jo, hvor hest der hedder Claus har gået ondt i sine tænder. Det skulle så med alt, altså ikke mere kender. Det værste, ja, det værste katastrofen uden lige. Så stor og trist og grå, at jeg kan næsten ikke sige. Jeg har tabt min top. Jeg har kigget alle steder, den kunne være. Ikke nok, nej. Nå, jeg må hellere se at komme hjem til fatter Laus og mutter Stine. Bare vi dog holde jul i år. Bare fatter Laus skal få det til at løbe rundt. Bare mutter Stine kan finde noget i spisekammeret. Der har vi jo Caro. Kom her, gamle dreng. Åh nej, har du nu brækket benet? Hvad skal vi nu gøre med dig? Og her i julen. Konen har kihoste. Rabarberne har det ikke godt. Katrine sover over sin kæreste Lars i bakken. Katten skal have killinger. Og vi ser nok ikke noget til vores broder Frederik, der bor over i Amerika. Gammelmor kan ikke noget for sin gigt. Hesten Claus har ondt i sine tænder. Men det værste er altså, at jeg kan ikke finde min top. Det er katastrofen uden lige. Ja. Så Caro nu har brækket ben. Bliver vel nok en sørgelig jul. Hold da op. Jeg har ellers sagt til Christian Klokker, han ikke skal slå så hårdt på de klokker. Nu skal de til reparation. Det er dyrt. Og hvor skal Sorgen få penge til det fra? Og hvordan skal det blive jul uden kirkeklokker? Se, nu kom der lige lidt mere, jeg kunne skrive til min liste. Se, min hund har brækket benet, skøtten bare glæde viste. Og hvor klokker er for stærkt og står for hårdt som bare pokker. Så nu bliver det mælkemanden, der skal ud med sine klokker. Juleglæden bliver stor som fatter sure gamle sokker. Denne jul bliver trist og langt, når sådan alting bare fucker. Jeg må hellere se at komme hjem.
Har du fået brev, fader? Ja, såmænd så. Såmænd så. Hvem er det fra, fader? Jo, det har jo knebet lidt de senere år. Så hvad, fader? Ja, så det er fra banken. Ja, det er så. Ønsker de os glædelig jul, fader? Nej, det er såmænd så meget sagt. Ja, det er så. Nej, det er terminen. De vil have deres penge. Ja, de vil så. 288 kroner og 18 øre. Og de forfalder. Og ja, julemorgen klokken 9:15. Og hvis ikke, så tager de gården med gamle mor og det hele. Ja, gør så. Gardinerne, fader! Det var en skidt i sagen i Marius' tid. Der var ingen, der fik lov til at røre mig. Og i den senere tid var Marius heller ikke så meget for det. Men dengang kostede alting ikke det hvide ud af lommerne. Sidder du der, Claus? Ja, så mænd gør jeg så. Har du fået brev, Claus? Ja, så mænd har jeg så. Er det mon en julehilsen fra vores Frederik i Amerika, Claus? Nej, så mænd er det ej. Det er fra banken, moder. Kan du så vare til nu? Det skal vi ikke snakke om nu. Hvor julefreden gerne skulle sænke sig. Og den enbårne kan komme til jorden i fred og i ro. Nej, jeg siger nej. Gør jeg. Er der nogen, der har set min top? Hvordan går det med giften, gamle mor? En holder der skruen oven vandet. Der må komme nye toner på solen. Er du nu igen ked af det, Katrine? En har vel lov til at være ked af det, når ens gamle kæreste Lars i Bakken ikke vil vide en. Ja. Og så var hun endda kommet til skældsord og alder. Du skal se, der kommer nok en anden. Nej! Hvor skulle han dog komme fra? Når der er 1 kilometer til ens gamle kæreste Lars i Bakken, og ham siger vel det, der er der 2 kilometer til.
En pige var i sin kæreste så kær. Kun luften han trak, fandt hun nogenting værd. Ja. Og altid de sås var når rundt sammen, ja. Og sjældent de sås vandre rundt hver især. Ja. Og så man den ene, den anden var der. Men hør så nu her, hvad der videre og sker. Ja. Den unge Svend smeg nu sin jomfru på stand. Skønt dyden hun gav ham vi sige for salg. En dag var han borte og elskeren med. Men jomfruen elskede ham, og hun led. Så hør alle I, som er samlet her. Ja. Hør visen, jeg synger, at ordene lær. Ja. Stol ej på den unge Svend, ej på hans ord. Ja. Har dyden han stjålet, er han over bord. Ja. Så hør, pigelig, på det råd du nu får. Sky elsker en bitter, den smager, den tår. Ja. Når kærlighed truer, så er der en kur. Så flyt og luk døren til din jomfrugur. Men landet ligger nu som under rigten. Ja, sådan går det her i livet. Og har du sat gåsen over, Stine? Ja, for gås, det skal vi da have. Selvom det også er den sidste. Nej, det har jeg ikke, Laus. For ræven har taget den i nat. Men havregrød, det skal vi da have. Ja, gudskelov for den. Nej, moder, for musen har spist alle krybene. Så er der måske lidt sul på musen. Sæt vores fælder op, Stine. Det kan jeg ikke, Laus. De er knækket alle sammen. Ja, står det sådan til? Jamen i Guds navn, rabarbergrød, det kan vi vel få. Rabarber, det var helt elendigt. Så nu må vi råbe jagtegevær. Men dengang Marius levede, der havde vi fat i den lange ende af tårnet. Ja. Der er altid dem, der har det værre. Ja, så venter der så. Vi har da tag over hovedet. Ja, nu. Men et gudsord, det kan vi vel få. Jeg må se, om jeg kan finde et sted, som rotterne ikke har spist endnu. Og de kom der en dag forbi 3 brødre, der kaldte sig Zebulon, Zebedeus og Sudoku. Der spørger ham, hvilket tal de skal indføre i teksten,
3 eller 7 eller... Nå, det var trist. Resten mangler. Jeg prøver at finde et andet sted. Og han bød skarne sætte sig ned i græsset, og tog de 5 brød og 2 fisk, så op på himmelen og velsignede dem. Og han brød brødene og gav disciplene dem. Og disciplene gav dem til skarne, og de spiste alle og blev mætte. Og da de samlede de stykker, der blev til overs, var der 12 kurve fulde. Så velsignet mæt man bliver af det skriftsted. Den bog kan også hjælpe en, når nøden står for døren. Jeg tror lige, jeg tager et vend om gavlen. Men pas nu på, at du ikke forkøler dig, så vi også har det, og slås med juledagen, ikke? Ja. Jeg synes, jeg hører nogen råbe om hjælp. Hjælp! Det kommer vist nede fra kæret. Jeg må hellere ned og se, hvad det er. For hurtig hjælp er dobbelt hjælp. Hvis nogen lider ilde, der springer jeg da straks afsted, det ej for silde. Nu skal jeg være vaks og redde, hvad der kan reddes. Jeg hører en i nød. Hjælp! Jeg mager det således, hun ikke bliver død. For kulden den vil vide og ramme hver især. Nu må jeg altså vide, hvor slemme tingene er. Jeg haster og jeg iler, jeg skynder mig afsted. Mod kæret ud jeg stiler, så vi kan få lidt fred. Jeg må hellere tage hue og halsterklæde på først. Vi skal vel også have efterret. Og hun behagede Herodes, så han med en ed. Ja, dem er der ikke mange af i Bibelen. Tale er tavshed, og sølv er guld. Så han med en ed lovede at give hende, hvad hun end forlangte. Tilskyndet af sin moder, siger hun, så giv mig da her på et fad Johannes Døbers hoved. Og skønt kongen blev ked af det, forbød han af hensyn til sine eder og til gæsterne, at man skulle give hende det. Og hans hoved blev bragt på et fad og givet til den unge pige. Der er nu ikke noget så opbyggeligt og beroligende som et godt bibelord. Det skal min fader nu ikke bruges til. I Marius' tid, der lavede vi syltehovederne. Og der gik vi ikke udenom, hvor gæret er lavest. Det, som end gjorde man ikke. Er der nogen, der vil have et bibelord mere? Jeg er så rigeligt forsynet. Næh, dengang Marius levede, der kom der ordentlige ting på fadene. Og det er der skoen ligger.
ligger begravet. Nej, nu tror jeg ikke, jeg kan mere. Så kan vi vist godt tage bordet, Stine. Det var det halsterklæde og den hue. Jeg hørte nogen råbe om hjælp. Hjælp! De kom ned forkert. Jeg må skynde mig ned og se, om der er sket noget. Gør du det, min dreng. Og husk, at hurtig hjælp er dobbelt hjælp. Men lad nu være med at rende fra Herodes til Piratos. Hvis det er Lars i bakken, så understår du, da jeg redde ham. Hører du? Og Marius faldt også i kæret engang, da han havde spillet kort med dommeren og købmanden. Men han kom selv op igen. Kun et råbe frygter ikke have. Og bliv nu ikke for længe væk. Vi skal jo holde jul, så godt vi formår med det lidt, vi har. Jeg må hellere løbe den halve mils vej over det frosne overdrev. Jeg haster og jeg iler, jeg skynder mig afsted. Mod kæret ud jeg stiler, så vi kan få lidt fred. Jeg må jo ud og kigge, hvem der er faldet i. Det går jo bare ikke, det natteruderi. Som reven den vil bide, jeg har den ikke kær. Men snart jeg skal få vide, hvad glædeligheden er. Trines grå tophue med en kanindut på. Så hovedet ned under nok også hendes. Trine! Hvad laver du der på en juleaften? Er der sket noget? Jeg faldt i. Hvordan kunne det gå til, Trine? Isen brast. Ved du hvad, Trine? Jeg får en idé. Jeg tror, jeg vil redde dig op. Det ligner ikke noget, du ligger der hele julen. Her, tag min hånd. Dyden gudinde besøg, som greb mig, da jeg rask jeg besluttede at gøre mig nyttig, en ting, som kun sjældent betager mig for tiden. For skønt, at min fader er landmand, så kan man vel vanskeligt påstå, jeg går i hans fodspor. Min hang er til strækning og korsstæng. På væven, der har jeg det nysligste stof til skjorter og kjoler. Men altså, så fik jeg en skrækkelig lyst til et landbrug. Min fader bliver sikkert tilfreds, hvis jeg flytter hans køer et par meter. Men hvor må han have stillet dem? Gad vidst, om de overhovedet er ude på denne tid af året. Ja,
Det kan jo nok knibe med græs og sådan. Jeg synes, jeg hører cirka 2 råber om hjælp. Hjælp! Gad vidst, om man skulle tage benene på nakken og se, hvad det er. Ja, med nærmere eftertanke kan det jo sænke urimelig meget at have benene der. Jeg har altid været lidt nysgerrig af mig. Er I gået i bad? Ja, det er jo på den anden side på de tider med jul og sådan. Her! Tag fat i mit halsterklæde, som jeg selv har strikket. Jeg er faktisk temmelig stolt af mønstret, som tog mig en forfærdelig lang tid at få ideen til. Det er en blanding af færøsk og skotsk. Jeg synes, jeg hører nogen, der råber. Pause! Jeg synes, jeg hører nogen, der råber. Det kommer vist forkert. Der er nogen, der er i nød og er ved at drukne. Jeg ser 3 skikkelser. Jeg vandrer sent ad stien. Jeg kommer langvejs fra. Jeg kommer efter stien til huset, som jeg skal. Hvis fort jeg sætter foden og tager et hastigt skridt. Men jeg må kende roden til råb med kraft og føn. Til råb med kraft og føn. Mit navn det er Niels Peter, Niels Peter hedder jeg. Mit hjem vel 100 meter, vis nede ved denne vej, ja, vis nede ved den vej, ja, vis nede ved den vej, den vej, den vej. Og jeg benævnes Trine, Niels Peter er min ven, og jeg kan bare vine, hvis jeg har været igen. Og jeg er Lars i bakken, hvad laver jeg dog hen? Med al den vejen snakken, jeg har så både til. Jeg har så både til. Her er så ikke særligt behageligt at stå i lange tider. Hvis vi skal være ærlige, så kan det være, at vi står og lider, at vi lige står og lider, at vi lige står og lider. Ak ja, ak ja. Okay, og venner, hvordan vi endte der. Jeg og ingen steder render fra dette øde kær. Jeg tog et vind om gavlen og hørte klægeråb. Igennem sne og havlen, jeg kom med trøst og ho. Jeg kom med trøst og ho. Men at jeg drægtede over så I dette kolde vand.
Måske du smed et tår, så I er så kom på land, I er så kom på land, I er så kom på land. Ja da, ja da. Han ville redde Trine, men kom så galt afsted. Hvad skal det også ligne, derned at gå sit fjed? De to jeg redde ville, nu er jeg selv på spand. Kanskje det er for Sille at få sin fod på land. At få sin fod på land. Jeg redder hjertet gerne, det er min mindste kunst. Jeg kommer fra det fjerne og viser jer min gunst. Jeg viser jer min gunst. Jeg viser jer min gunst. Gerne, gerne. Tæt bare fat i stokken, så haler jeg jer ind. Vækker mere rokken, mens I kom bredden find. det var et heldigt uheld, du lige kom forbi. Vi kunne få masser udskæld, hvis vi skulle til at ligge lige. Hvis vi skulle til at ligge lige. Men vi redder livet, og det er vi rigtig meget glad for. Ej, blev I føde for sivet, nu har I benene på jord. Ja, vi har benene på jord, ja, vi har benene på jord. Hyha, hyha. Mine damer og herrer, Højt æret publikum. måske I vil være med til at synge takkesangen for den fremmede herre, som har reddet vores unge liv fra druknedøden i kæret. Du står derovre. Det er altså ikke fotograf. Tak, vor modige redningsmand, hvor drukne liv fik bragt tilbage, og derfor siger vi forstand, må vi må takke med kaffe og kage,
der i Guds navn kan få et bibelord mere ned? Ja, Marius kunne jo nok, hvis han havde været mere for det kirkelige. Men han havde nu begge ben i næsen. Det er jo ellers så velsignet, så... Jamen, så vil jeg tage på ordet, Laus. Rummeren, drengen bliver af. Ja, han skulle ud. Ja. Så mens skulle han så. Ja, det skulle han. Så mens skulle han så. Ja. Det banker. Ja. Så hvad gør vi så? Næsten plejer der ikke at banke på, men man ved jo aldrig med de unge nu om dagen. Hvis det er Lars, så... Skulle vi måtte åbne, Laus? Ja, så mens skulle vi så. Jamen se, Katrine. Den fattige Rasmine er kommet herhen. Hun har det derhjemme kun dårligt. Ja, men nu skal vi dig ret fornøje. Et godt lille bibelord. Det kan du få. Fryser du, Rasmine? Moder, vil du gå at bringe min ældste trøje? Jamen Katrine, den gav vi jo Rasmine sidste år til jul. Sammen med en kop kaffe. Og jeg kunne skære af julekagen dertil, for jeg havde jo bagt. Jeg fik også lov at se jeres billedbøger og et stegt æbler. Og du blev glad, og du lå. Ak ja, mange ord er løbet tørre ud i havet siden disse velsignede stunder. Rom blev nu ikke brændt på en dag. Nej, og mange bæk har givet plads til laksens muntre spring. Siden vi sidst har stillet vores sult med andet end bibelord. Ikke at det ikke er rigeligt, det er det. Men vores legemer kunne måske trænge til andet end åndelig føde. Vi er jo kun mennesker, hvis vor Herre tillader. Men har I ikke? Skal I da ikke? Jo. Det vil sige, ja. Det vil sige, vi skal ikke... Men I må da godt få trøjen fra sidste år tilbage, hvis der er nogen, der fryser. Jeg har da også gemt et lille æble, jeg skulle spise senere. Måske jeg kunne spørge hos naboen, om de ikke... Måske fader og mor havde lidt sammen juleaften. Og middagen strikker til jer med. Men med gaver ved jeg ikke rigtigt. Og gave. Behold du blot dine ting, Rasmine, og gå med Guds fred. Vi klarer os nok, skal du se. Ja. Hold da kæft. Den sidste jul Marius levede, der spiste han en kvart okse, helt alene. Tømte vinkælderen, og 9 måneder senere, så... Ja, og det var bare dråben af isbjerget. Ja, så glædelig jul da, og have en god aften. Som jeg. Tak, ja.
talte som alene om. Jamen, Trine, kommer du der? Og vor Herre velsignede os med sin regn her i julen. Nej. Vi faldt i. Ja, jeg var også med. Jeg var ude og flytte køerne, der... Sikke dog et renderi. Det var ligesom i Marius' tid, men han tog det bare, så det kom og gik. Jeg så nogle Trine gå herhen, så jeg tænkte... Ja, jeg så jo min søn gå herind, så jeg tænkte, jeg må jo også hellere lige tænke. Hello! God aften og Guds fred fremmede. Ja, her er altid plads til en vejfarende. Ikke, mor? Jo, og et bibelord skal det ikke skåre på. Sikke velsignet mange vi blevet på denne højtidelige aften. Men vi har ikke meget at byde på. Jo, lidt brød og lidt fisk. Ja, vi ved jo alle, at det er gået dig så væk på det sidste, Lars. Men herefter skal det blive anderledes. Nu har knægten der, Niels Peter, reddet min datter fra druknedøden, som jo ikke er særlig behagelig på denne tid af året. Vi ved jo alle, at hans hus står til sparekassebogen. Derfor giver han denne 2 kroner, som han kan sætte ind på den, som tak for lejligheden. Så jeg angår Lars, så har jeg her 288 kroner. Og lad mig nu se. 10, 5, 17, 18 øre. Dem vil jeg låne dig til terminen. Nej, du skal ikke sige tak. Det er mig, der takker. Men du kunne godt tage at stikke mig en kvarter. Ja, Lars, lad mig sige, som det er. Det var mig, der fik min søn til at vælge sig på min datter. Ja. Katrine bitte børn, kan tilgive mig. Så må jeg vel også sige et par velværende ord. Frederik! Min søn! Næh, min dreng. Er du kommet helt fra Guds eget land for at fejre jul med os? Ja, kære forældre, kære alle sammen, det er mig. Næh. Jeg kom hjem fra USA som en holden mand. Se så, kan vi vist fejre jul. Nej, det sammen. Og der bliver vist også til en ny kirkeklokke. Der var så dejligt fred. Her er et middel mod kihoste, så vi kan få marenskruen væk igen. Den her er til gammelmor, så vi kan få bugt med den gigt. Over i staterne, der har vi noget, vi giver til vores rabarber, så de strutter på et øjeblik. Ja. Nå, vores Frederik har ikke glemt sine gamle forældre, selvom han har oplevet den store verden. Skal vi se her. Når katten kommer hjem, så skal den lige have noget, så den ikke får så mange killinger. Et juletræ. Nej, hesten. Lad mig lige se hesten. Jeg har lånt en tang af min gode ven dyrlægen her. Se. Den ser da ikke for godt ud. Så var det et juletræ. Skal vi da også
tror jeg ikke, der var mere. Hvor er du? Men Niels Peter, du ser mig lidt modfaldet ud. Er der mere? Det er så dejligt alt, hvad du har gjort, Frederik. Jeg tænker bare på stakkels Karo her. Ja, det havde jeg rent glemt. Her er en skinne til at sætte på hans ben. Og en gase. Se. Så. Det var Jamen, så lad os da i Guds navn tage hinanden i hænderne og synge vores gamle julesang. Det går meget bedre med giften. Der er altså mere med en hel million end de fleste andre steder. Ja, men hvor er det et flot træ, Frederik? Er det sådan, de ser ud i Amerika? Vi opdagede jo hurtigt, da jeg havde passeret Ellis Island, at det var i juletræsbranchen, der var noget at gøre for en ung, rask indvandrer, som gerne ville være millionær og gøre den amerikanske drøm til virkelighed. Så jeg lærte amerikanerne fejre jul med træ og lys, og tog på den måde lidt af mit fædreland med mig. Skal I se, her er mit visitkort. Mit motto er, julen fejres fri fra sorg og plagen. Nummer 3 er fra Frederik. Det er sagen. Det her er jo bare rejsemodellen, der kan trille op og ned. Men jeg har nogle meget smartere nogen, der kan dreje rundt selv, så man slipper for at trage rundt, men bare kan sidde ned og pakke gaverne ud. Ja, og så er der luksusmodellerne. De kan også synge og spille til, så man slipper for det. Ja, og til næste år er jeg ved at producere en udgave, der kan købe gaverne ind og pakke dem ud. Og fremtidsvisionen er et træ, der kan lave julemaden og tage opvasken. Ja. Ja. Det er sådan. Hvor det skinner, kom giv mig din hånd, og lad os og grænse danse. Så høje vi finder med lys og med bånd, lad sammen os træet og kranse. Her er en hjerte, og der er en hånd, og oppe i toppen en stjerne. Og ude der er vi så klingrende koldt, og stjerner står i det fjerne. En stund det var svært, ja så blev der fest, og vigtigt så har vi hinanden. Nu skal jeg være vært. Der kom jo en gæst, og glemte hvor rynker fra panden. Det eneste der fattes, det er vel et fest, for vinerne med tommest hånden. Og ej, vi besatte sig suler og gæst, til julen vi er alle bånden. Hvor er det dog dejligt, at vi følger trop og går med hinanden i hånden. Nu var det belejligt at finde min top. Det savn har jeg ikke forbundet. Ligger der. Jeg tror min sanden. Trine, du har fundet min top. Nu er alt godt. Eller næsten alt. Jeg er stadig sulten. Hvad
det, der kommer der? Jeg tror dele med det er reven, der er kommet med vores julesteg. Nå, kunne du lide historien? Jo, ja. Der var ikke meget julemand i den. Nej, det var jo fra før julemanden blev opfundet, og fra før nisserne blev rare, og dengang ude på landet, der var der ikke så meget med gaver. Det tror da fanden, at jeg ikke får lov til at være med. Og jeg blev opfundet. Øj, der har der altid været her, skulle jeg mene. Hvad siger du til, at vi klipper lidt julepynt? Ja, jo, det plejer min nisser jo at gøre ude i værkstedet. Godt, så her er jo både sakser, lim og glanspapir. Lad os komme i gang herovre. Ja. Ja, det er jo hyggeligt. Jeg tror, jeg vil lave et kræmmerhus. Jeg kan have et godt julehjerne på en eller anden måde her. Find lige kontakten. Jeg tror, jeg kom til at klippe et eller andet over. Det var ledningen. Jamen, så må vi jo stoppe her. Tak for i aften, det var hyggeligt.